Hej alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit herinde fra Silver Run Forest. I dag der skal vi en masse forskellige ting. Vi starter faktisk med, at jeg skal ud på en ufattelig lang gåtur, og så skal vi op og hente dumperen, der står op ved, den står jo op ved, ved jernmalms minen. Og grunden til, at den står deroppe, det er fordi, at jeg har faktisk lige været op med, med nogle sten. Jeg er som nævnt sidste gang i gang med at fjerne en masse sten herovre i, i skoven, og i den forbindelse, så har jeg også været inde og købe et nyt en ny maskine, som I også nok lige... Vi skal ikke bruge den så meget i dag, men I skal selvfølgelig nok lige få lov til at se den. Puha. Så er jeg næsten op ved jernmalmsminen, hvor vi lige skal... Vi skal lige have fyldt dumperen. Det har jeg ikke gjort endnu. Og så tager vi dumperen med tilbage ned til... går eller området, vi ejer, for at vi så kan fylde sten i. Eller i hvert fald bare lige... Jeg tror nok, der er nogle sten i skoven, så de skal bare lige læses af, og så... går vi ellers videre til det næste, som jo er, at vi... nu skal vi simpelthen i gang med det her med fårene. Så jeg skal have købt en græslåmaskine, og jeg skal have købt sådan en opsamlervogn, så vi kan komme i gang med at, at samle ting og sager op. Og sådan er det. Men vi skal først lige i gang med at have fyldt noget jernmalm over. Den, er jo, den bliver ved med at give den her jernmalmsmine. Den stopper vist aldrig. Og det ser vi altså lige udefra, fordi at, så er det lidt nemmere at styre, når man, når man kører med grab. Og det her det er jo heller ikke så forbandet en realistisk serie. Så derfor så tænker jeg nok, det går. Men I skal selvfølgelig nok slippe for at se det hele, så vi læser lige den første skovl herover. Og så springer vi lige så elegant til den skovl, der gerne skulle blive den sidste. Og der er det jo så her, der ikke... her kan det hele nok ikke være der i. Nej, sådan der. Og så har vi ligesom fået klaret den del. Så skal vi lige parkere den herover igen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg egentlig gerne vil parkere den herover, fordi det nytter jo ikke noget. Det ser måske bare dumt ud, den står der. Men nu står den altså her igen. Og så skal vi ellers ind i dumperen. Og lige et smut ned til, så kører vi sådan dumperen ned til byen igen. Og der er jo ufattelig langt, og så skal vi også lige se på, hvordan det ser ud med rutsjebanen. Der er vi jo kommet videre til det næste skridt, og jeg mangler faktisk. Jeg er ved at producere en ting, der gør, at produceret en ting, vi mangler. Og når vi så har gjort, når jeg så har fået den, så kan vi egentlig komme i gang med det hele. Men der holder en blokvogn derop ved savværket, som vi nok skal få kigget på. Men vi kommer ikke til at røgbinde den her gang, fordi der er lige en ting, jeg lige skal have produceret, som jeg gerne vil have med ned. Og det er sådan nogle vægelementer. Og som I kan se, så har jeg også brugt en masse penge. Og det er bare roligt, de penge, det er altså ikke brugt på udstyr det hele. Jeg har kun købt den der ene nye ting. Ellers så er pengene brugt på, på produktioner, fordi der er... måske lige... Der var... der hvor man laver tag, fliser, eller ting til taget. Og så tyndefabrikken, der skal vi over med noget jern på et tidspunkt, men det bliver nok næste gang, vi gør alt det her. Ja, det er i hvert fald det, jeg satte sig ret stærkt på, at det bliver næste gang, vi skal gøre alt det her. Og sådan nogle ting. Så dem har jeg været rundt og købe de der forskellige fabrikker, og det var ellers meningen, jeg ville vise jer dem i dag. Men jeg tænker umiddelbart, at så blev videoen for lang, og det giver måske en lidt bedre mening. Bare at se dem, når vi alligevel er derovre og afleverer ting, fordi jeg har en masse jern blandt andet. Det skal vi bruge nok bruge en del af efterhånden, hvilket også er derfor, at jeg kører op og henter mere jern, end jeg har gjort tidligere. Men der skal jern, og så skal der en eller anden form for planker over til tyndefabrikken, sådan at vi kan få lavet de ting, vi skal der, og over til tagfabrikken og sådan nogle ting. Så ja, der er en masse ting, vi skal, og det bliver nok næste gang, vi skal i gang med alt det, sådan så vi lige kan få fyldt op over det hele. Men ja, jeg kører lige op og vasker den her sådan, dumper, den er beskidt, men derinde, der kan I se det, jeg har været i gang med at købe. Og jeg skal nok komme med en nærmere forklaring på, hvad det er, jeg har købt, og hvor det lige er, man får fat i den, når vi kommer ned til den. Fordi det er nemlig ikke lige en ting, der er med i standarddelen af spillet, og det er en ting, jeg har betalt penge for. Men det tager vi lige. Men ja, så har jeg været i gang med at fjerne døde træer. Jeg ved ikke, om de kommer igen. Jeg har en eller anden idé om, at der kommer et... for hver dag, du spoler frem, så kommer der to døde træer. Så det er lidt træls, til så bliver ved. Men jeg har i hvert fald været i gang med at rutte det, og så har jeg været i gang. Jeg tror, jeg har jeg tømt to, tre paller med saplings. Sådan så det lige... der også er blevet fyldt op, men der går sådan et godt stykke tid, inden de sådan ligesom bliver store. Men her er den så simpelthen, jeg har købt en Volvo gravmaskine. En Volvo gravmaskine, som, og det er her, I hører godt efter, fordi at, jeg ved, der er nogen, der når de ser sådan nogle ting her, godt kan finde på at spørge mods. Det her, det er en mod,
men det er et mod, du betaler penge for. Jeg har selv været inde og købt det, fordi det var nemlig den her, den var med i den samme pakke til, hvad kostede, vi siger bare 10 kroner, det var omkring 1,5 euro eller sådan noget, 1,75 euro, hvor at jeg fik Volvo Krabaten med. Så jeg tænkte, det var måske meget fint at bruge dem begge to, og jeg kunne egentlig godt bruge, som I har set, så havde Bobcatten ret store problemer med at klare det her, og ja, lad os sige det sådan, det blev ikke bedre og bedre, og jeg havde faktisk også købt en for stor skovl til den der, og så blev det også et problem. Så nu tænker jeg, at den der kombination, vi har der, det passer godt til at samle sten op. Men ja, jeg har fået købt, det er bare de så vanlige ting, græsslåmaskinen og den der opsamlervogn Forest Wagon, som jeg plejer at benytte mig. Og her skal jeg så lige huske, når jeg bakker hen til den i den her spillekim, så er det altså ikke lige, fordi du har manuel eller tast på, men det kunne godt være, at vi skulle sætte det på et tidspunkt. Men ja. Og så er det simpelthen bare op og gå i gang med at slå græs, fordi jeg har nemlig set din, det kan jeg vel godt sige, der kommer ind i en video, at græsset, det ser ikke ud som om, at det er i en tilstand, når du kan slå det, men det kan du altså godt. Så tænker jeg, så var det bare med at komme i gang, så vi kan producere det her stof her. Men ja. Nu har jeg snakket en del om nogle planer for næste gang. Jeg kan godt sige en ting, jeg har gjort til næste gang. Jeg har fået lagt en bro her. Jeg så nemlig, at der var kommet mods, hvor man kunne begynde at lægge en bro der, og også nogle mods, der var til at få fat i, og også relativt nemmere at få til at fungere. Så derfor så har jeg lagt en bro der. I skal godt få lov til at se den næste gang. Jeg kan godt vise den nemlig i menuen og sådan noget, men jeg har altså lagt den, fordi jeg vidste ikke, hvordan og hvorledes det ville, hvor meget landscaping der skulle laves, og om der skulle laves tilretninger osv. Og ikke mindst, om jeg skulle hoppe ud af en af spillet, fordi jeg kom til at lægge den så galt, at jeg var nødt til at ligesom hoppe ud uden at gemme og sådan nogle ting. Så det tænker jeg, det måtte jeg hellere lige komme til at bøvle mig selv. Men ja, vi starter simpelthen lige med at gå ind og købe fårene, og det skal være voksne får, og skal vi ikke bare lige tage dem her? Jeg mener, det er den slags med sort hoved, jeg har ned i, jeg har inde på Elmquick, så vi tager simpelthen bare dem her herinde. Og der kan være, der kan være 25 af den her fold, og jeg køber over det vist 20, er det ikke det? Igen, jeg ser det med en mindre skærm, så det, vi må lige have mig undskyld med, at jeg ikke lige kan se det hele. Men ja, planen er sådan set at begynde at slå græs, og så fordi jeg ikke helst ikke vil så for meget græs og sådan nogle ting, for jeg har ikke noget at bruge det til, så tænker jeg umiddelbart, at jeg slår en linje, så kommer vi lige over og henter opsamler vognen, kommer tilbage igen og samler op, og så ser vi lige, hvordan om ledes, og så bliver det sådan, jeg kører, og der kommer lige en timelapse af det og sådan nogle ting, så jeg håber, det kommer til at gå. Men nu laver vi i hvert fald lige sådan en lille streg her, så vi kan se, hvordan opledes det lige kommer til at se ud her, fordi at ja, vi har jo alle sammen prøvet det der med, så kommer vi til at slå for meget, og så ender det med, at der ligger ekstra græs tilbage, og det forsvinder aldrig, og sådan nogle ting, og ja, det er sådan temmelig meget træls. Så fik jeg hentet opsamlervognen, og her får vi lige endnu et bevis på, hvorfor jeg for guds skyld skal have fat i en bro, og hvorfor jeg har lavet en bro til næste gang, fordi det er altså ikke alle tingene, der er sådan lige nemme at køre over med den der lille fod, og fylde den op, det har jeg set, det kan man faktisk heller ikke engang, så det der, det er egentlig, en bro, det er egentlig det bedste alternativ, og der er nogle broer, hvor man kan få den til at gå over floden, eller det lille å, sådan så det ikke kommer til at gøre det helt store, men ja, vi samler lige det sidste. Eller ikke det sidste, men vi stammer lige det her stykke græs op, og så hopper jeg ellers over på krabaten igen, og så kommer der til at komme en timelapse, ikke hele processen, noget af processen, hvor vi sådan ligesom hopper frem og tilbage og slår græs, samler op, slår græs og samler op.
stort set fyldt. Den, der burde måske, den burde måske blive fyldt af, af det sidste her, eller også så må vi lige se. Og så det næste, hvad er det, hvad kommer til at gøre næste gang, eller for det, som det næste, det kommer lige til at afgøre, hvor meget det der ryger i, fordi vi har efterhånden fundet ud af, at den salg, jeg bruger over på Elm Creek, der kan være 11.500 liter foder i. Kan der være det samme her i, så kommer jeg til at skal fylde vognen rimelig meget op igen. Hvad hænger jeg på? Hænger jeg simpelthen på, på taget, det gjorde? Kan der være mindre i, jamen så kommer der nok til at gå. Så går jeg nok i gang med at fylde, fylde den op med det, der nu kan være der i, og så har jeg vognen til at stå her et sted, sådan, så vi hele tiden kan fylde op. Nu må vi lige se, hvordan der overledes. Men ja, så kan... Nå, det kommer som han ind i truet derinde. Aha. Ja, men nu fik foran i hvert fald noget foder, og så skal vi så lige over og parkere den her et sted, indtil vi lige skal bruge den næste gang, fordi at det sidste, vi gør i den her video, det er simpelthen, ja, jeg tænker, at der mangler noget mere liv her på gården. Eller her på, her i området, så jeg tænker faktisk egentlig, at jeg vil have en hund. Så ja, vi skal lige op have placeret et hundehus og sådan noget, men ja, nu kan vi i hvert fald få gang i, i den her uldproduktion, og så skal vi have ulden derovre, sådan, så det bliver gjort til, til tøj og så videre. Men det kommer vi så til at arbejde med de næste, i de næste afsnit. Men ja, op til mit lille hus heroppe i, i bjergene, og så skal vi finde ud af, hvor står hundehuset simpelthen bedst. Det fandt jeg simpelthen ud af, at det gjorde det her over hjørnet. Jeg ville ellers sat den lige ved siden af huset, men det mente jeg ellers godt, man kunne, men det kan man ikke. Så overlapper den med en anden genstand. Og ved I hvad, så er det først her, det går op for mig. Prøv lige at se, når man går hen og vil prøve at give den foder. Der står noget dernede. Jeg har faktisk, jeg kan ikke lige se på den lille skærm, hvad der står der. Men det er simpelthen navnet på hunden. Det vil så sige, at den hund, jeg har inde og kalder, hvad hedder det, Booster, den hedder i virkeligheden Obillion eller sådan noget. Så det er noget værre råd, men ja. Nu har jeg i hvert fald fået en hund, og så vil jeg gerne sige tak, fordi I så med. Husk, der kommer et afsnit inden for Elmkig i morgen, så kommer der Mindlife mandag på mandag, og... så kommer der en IRL-video på onsdag, inden jeg vender tilbage herinde fra Silver Run Forest igen på, på lørdag. Og så inden vi slutter hele, så kan vi lige se, fordi at, I kan godt se, der går lige lidt tid, inden der er tagelementer, eller inden der er væk-elementer og sådan noget, så det skal jeg lige hårdt med. Ja, hej hej.